Livet stopper ikke, når man bliver ramt af kræft. De vil stadig de samme ting som før. De har stadig de samme drømme. De vil leve et normalt liv som andre unge og dyrke sport, gå i byen og til koncerter. De vil rejse og uddanne sig. De vil stifte familie og nye venskaber. Selvom man har kræft, har man stadig lyst til livet. Selvfølgelig bliver der snakket om at være syg og bange, men det foregår i en uformel tone og på de unges præmisser. Den kræftramte har brug for de samme ting og behov, som alle andre børn og unge har i verden. Omsorg, tryghed i hverdagen, tillid til den næste voksne og kontakt til venner og skolen. De unge får meget opmærksomhed fra forældrene og de nære. Det kan være rigtig positivt for den unge at mærke, at forældrene er der for barnet. Men på den anden side kan nogen synes, at det er lidt overvældende at få al den opmærksomhed og savne at blive behandlet som et hvert andet barn. Den kræftramte går rundt med en masse forskellige tanker om kræft. Nogle af de ting kan fx være at savne at være et almindeligt barn, savne venner, skolen og institutionen, have dårlig samvittighed over at være til besvær, føle sig ensom, være bange for at dø og at tro, man selv er skyld i sygdommen.